æg kan serveres på 3,5 minut. En jeep kan camoufleres på 3,5 minut. En tank kan poleres på 3,5 minut. Det hele sker plus meget mere på 3,5 minut. Det er et charmerende tidsfordriv. Det glade, det muntre soldaterliv. Det styrker ens krop og ens sjæl og sind, troede man, før man kom ind. Fodtur i frostvejr, røvtur i regn, sådan et ord gør mig forlegen. Men man må sjæleligt gå i spagat, hvis man vil være soldat. En marsch kan marcheres på 3,5 minut. En bro kan spoleres på 3,5 minut. En fyr interneres på 3,5 minut. Det hele sker plus meget mere på 3,5 minut. En mand indoleres på 3,5 minut. Og uniformeres på 3,5 minut. En pige charmeres på 3,5 minut. Det hele sker plus meget mere på 3,5 minut. Er det mig, du synger for? Også for dig, men mest for ægget. Den her sang varer nemlig 3,5 minut, og så er ægget blødkogt.